sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. Det bliver tid til endnu en storytime fra Papil J.A. Og inden videoen går i gang, så skal jeg lige huske at sige, at en af grundene til, at jeg ikke laver videoer så ofte på den her kanal, er fordi jeg prøver hele tiden at finde frem til noget original content at lave. Ja, det vil sige videoer, som ingen andre danske YouTuber har lavet før mig, så jeg beklager, at jeg nogle gange lige kigger ned på min telefon, men det er fordi, jeg kan ikke helt den her storytime i hovedet. Men det vil sige, det er, jeg føler mig bare mest tilfreds ved at skulle lave videoer, som ingen andre danske YouTuber har lavet før mig. Og den slags video tager altså tid at finde på og filme og redigere sådan noget der, ja. Grunden til, at der ikke så ofte kommer videoer, det er selvfølgelig også på grund af det, den her video kommer til at handle om, og det er fordi, jeg har brug for at komme ovenpå igen. Fordi jeg har været igennem det, der nu er blevet mit værste forhold. Så jeg vil sige, det der engang har været mit værste forhold før det her, det er faktisk ikke så slemt nu, når jeg nu ser tilbage på det. Og jeg skal lige sige, at hende, som jeg snakker om i den her storytime, altså jeg vil dog ikke nævne hendes navn i den her storytime, fordi et, jeg har ikke lyst til at hænge hende ud her på YouTube, og for det andet, så har jeg ikke lyst til at synge ned på hendes niveau. Nå, men det starter ud med, at jeg er til noget discofest, sådan bum bum bum, og ud og hygge og sådan noget. Og discofest, det er egentlig ret sjældent, jeg er til det, fordi enten så bliver jeg aldrig inviteret, eller også sker der bare ikke nok herinde fra et by. I hvert fald inden jeg skal til hjem igen, der står jeg og snakker med en af pigerne ude i gangen, og hun røber da for mig, at hun til den discofest er blevet skrottet sin daværende kæreste, fordi hun ikke føler, at han hverken lagde mærke til hende eller kendte hende mere. Hun spørger mig så, om vi skal være kærester, og så dum som jeg er, så siger jeg jo så ja til hende på grund af medlidenhed, for hun eventuelt kan få det bedre. Ja, vi ender jo så med at være sammen en hel måned og give hinanden valentinsgave. Hun er på besøg hos mig to lørdage i streg, hvor jeg sørger for aftensmad og hyggesnøgler til os og sådan noget der. Det der lidt af ulempen ved de to lørdage i streg, er at de penge, jeg har brugt på både aftensmad og hyggesnøgler til os, dem kunne jeg have brugt på noget andet. Forholdet er, at hun alt for mange gange i løbet af dagen ringer og skriver til mig, hvilket jeg jo ikke er vant til. Fordi før i tiden, da jeg ikke havde telefon, der skulle jeg bruge Facebook, hvis jeg skulle skrive til mine ekser, hvis der var noget galt, eller hvis vi skulle aftale noget. Men anden tid, vores forhold står på, der begynder jeg at få mere og mere at få det skidt af mig selv der. Så jeg har sagt ja på grund af min lidenhed, og ikke har fulgt mit hjerte godt nok. Så ja, det bliver ikke engang bedre af, at jeg i forvejen er en ret følsom fyr, og min følsomhed bliver altså ikke mindre af, at jeg er søn af en nogle gange dårlig troende mor og en far, der drikker lidt for meget. Ja, det er nok lidt irrelevant i forhold til det, at det er en storytime, men jeg synes bare lige, I skulle vide det. Da mig og min eks så når til nogle dage efter vores månedsdag, og jeg skal til at ses med hende, jeg kan mærke, at der er et eller andet, der er fuldstændig galt. Da jeg så ser hende ankomme nede i byen, der lægger hun ikke mærke til, at jeg er der. Og jeg ser hende så stå sammen med hendes eks og giver high five for alt muligt. Og jeg tænker bare, sagde hun ikke, at han hverken lagde mærke til hende eller kendte hende mere? Og nogle dage senere finder jeg så frem til, hvad der oprigtigt er galt. Fordi hun har ikke mødtes med mig i to dage, som hun jo ellers højt og tidligt aftalt med mig i den uge. Jeg skriver så til hende og spørger, hvorfor det er gået, som det er gået for tiden. Hun skriver så til mig, at hun har fået nye kærester, og jeg skriver til hende hele tiden og bla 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 bla. Og jeg kan bare mærke med alle de beskyldninger, jeg får, der kan bare mærke, at mit blod det nærmest koger på grund af de ting, hun har skrevet til mig. Fordi først vælger hun at få nye kærester på, uden at gøre det forbi mig først, og så beskylder hun mig for at skrive til hende hele tiden, selvom det var hende, der begyndte, mens vores forhold har stået på. Men der er altid en grænse for, hvor meget jeg finder mig i, og den dag, der gik den altså her. Så det første, jeg vælger at gøre, det er at massakrere en parfumduftende hjertepude, jeg havde fået med hjem fra en under vores forhold, så meget som jeg overhovedet kan. For ligesom at vise, hvordan det går, når man træder mit hjerte i grus, så jeg sprætter puden op og river og flår i den, og de er på det tidspunkt er godt rasende. Dagen efter vælger jeg så at konfrontere hende, og jeg putter selvfølgelig den massakrerede hjertepude ned i en plastikpose, inden jeg cykler over til hende om morgenen. Og på turen derover, der tænker jeg bare, den svigagtige datter af en slange, den hjerteknusende tøjde. Jeg når så endelig frem og konfronterer hende, og jeg vil dog spare jer for alt for mange detaljer omkring det opgør, vi havde. Men jeg viser hende i hvert fald, hvordan puden ser ud, og smider den ned for hendes fødder. Og jeg får selvfølgelig betalt hende, at jeg har set hende stå og give sin forrige ex high five, selvom hun sagde til mig, at det var forbi med ham og hende. Hun vælger så sjovt nok at bortforklare ved, at det ikke sådan landet lå den aften til festen, men jeg er så hjerteknust, at jeg vælger at afslutte opgøret med at sige til hende, at en falsk slange, som hende gør klogest i at spare mig for flere løgnhistorier, hun har fyldt mig med, mens vores forhold stod på. Og så også konfronteret hende med, at hun sagde til mig højt og tydeligt, at jeg var den eneste fyr i hendes liv.
men at hun måske bedre kan klare sig med flere fyre på ad gangen. Hun har faktisk engang datet 2 fyre på én gang, så er det sagt. Inden jeg så går, så siger jeg kort og kontant til hende: vi er færdige med hinanden. Jeg går så til mit, hun går så til sit. Og siden den dag, ja, der har jeg faktisk fået langt bedre med mig selv nu. Og jeg skal faktisk til at følge mit hjerte endnu mere, hvis jeg skal finde en ny kæreste en dag. Hvis det er, så er min DM altid åben. Men jeg skal dog lige lære den eventuelt kommende kæreste sådan ret godt at kende venskabsmæssigt, inden jeg kaster mig ud i et forhold igen. Så når jeg nu ser tilbage på det forhold, der kun har varet en måned og nogle dage, så er det rent faktisk blevet mit værste forhold til dato. Jeg er nærmest endnu værre end det forhold, jeg nævnte i den video, hvor jeg fortæller om min efterskoletid. Jeg vil gå så langt at sige, at min seneste eks er nærmest min hjembys svar på hende fra YouTube-kanalen Our Crazy World. Ja, dog bortset fra, at min eks ikke har været så arrogant, men nok nærmere lige så løgnagtig. Jeg håber ikke, at jeg vil lære min historie her. Og ikke begå det samme fejl som mig. Hvis der er nogen af jer derude, der er single, ikke op, så undgå helst at blive kæreste med nogen på grund af beliggenhed. I skal først og fremmest være sikre på, om der er kemi mellem jer. Jeg tænker lidt, det var alt for den her storytime. Jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med og hørt min historie. Hvis I kunne lide den her video, så husk at smide et like, tryk på abonner, tryk på klokken og tryk på alle notifikationer for at kunne være sikker på, at der kommer noget i jeres newsfeed, når jeg uploader. Hvis I også har haft et forhold, som I vil betegne som jeres værste forhold, så skriv det til mig via Gmail. Fordi så kan det være, at jeg laver en video, hvor jeg reagerer på jeres værste forhold, uden at nævne, hvem der har skrevet hvilke forhold, fordi ja, lidt anonymitet har I jo også krav på. Og I skal også huske, hvad især at undgå at nævne navnet på personen, I hvad især har haft det værste forhold med. Jeg håber, I har nødt til med. Vi ses forhåbentlig igen, når jeg er ovenpå og får lavet en ny video. Og indtil da, så yeah!